Bort det der, fremad! Hvad hedder du, Vangsø? Ud! Ud, Vangsø! Kom, Anton! Væk nu ham! Åh, det er godt, Kenny. Den hjælper ham! Vi står stille inde på midten, står! Både Vangsø og Frederik, så kigger han! Hold på den! Rykke! Det er godt spille. Det er også. Kom nu, Norm! Nej! Det er fandme godt spille.